I begyndelsen blev lyset tilbedt. Toner og råb gav ekko og var mulige forsøg på at fylde rummet. Holografi. Holos. Holos og gramma. Registrering af helheden, det rumlige, ved hjælp af lyset. Lyset kan beskrives ved bølger. Betragtes en blomst, er det de lysbølger, den tilbagekaster, vi ser. Lysets natur er dobbelt. Dets reflekser spejler sig og deles i et spektrum af regnbuens farver. Og øjet er en linse, der lader lyset passere til hjernen, hvor billedet bliver rumligt bevidst. I solens gang, i månens stille, hvide lys, favner dansen rummet. Solen, månen, skæret fra stearinlysene, glødelampen, og også det kølige neonlys. Alle disse kendte lyskilder kaldes hvidt lys. I må forestille jer, at disse lyskilder pulserer elektromagnetisk energi, fotoner, ud i uhyre mængder i alle retninger. Hvor de, der har korte ben, tager hurtigere trin end dem med lange ben, og ingen er i trit med hinanden. Et sådant lys kaldes også inkoherent lys. I overgangen fra inkoherent lys til koherent lys kan de elektromagnetiske energier stimuleres til at udelukke forstyrrende lysbølger, så fotonerne kommer til at svinge i takt. Et sådant lys er laserlyset. Processen kan sammenlignes med spredte klap, der efterhånden falder i på samme tid. Det koherente lys, laserlyset, er som regelmæssige bølger, klappen eller marcheren i takt. Alle er i trit med hinanden. Fotonerne er på samme bølgelængde og bevæger sig i samme lige retning.
Laserlyset udsender, i modsætning til almindeligt hvidt lys, kun lys med én farve og består af én bølgelængde. Laserlyset anvendes til fremstilling af hologrammer. Et hologram er et tredimensionelt billede, der uden brug af linse optages ved hjælp af laserlyset. Gennem tiderne har mange forsøgt at afbilde den rumlige dimension, som det for eksempel gav sig udtryk i renæssancens lineære perspektiv. Men den grundlæggende idé bag muligheden for at lave det tredimensionelle billede blev først fremsat i 1947 af den ungarsk fødte fysiker Denis Gabor. Han manglede dog en egnet lyskilde, og først da laseren kom i 1960, var vejen åben for fremstilling af hologrammer. Til en simpel optagelse af et refleksionshologram bruges en rød helium-neon-laser. Konkyljen anbringes bag filmholderen. Laserstrålen rettes ind og bredes ud i et mikroskopobjektiv. Men for at få en jævn spredt belysning af hologrammet, sendes lyset igennem et rumligt filter, der anbringes foran mikroskopobjektivet. Belysningen kan følges og justeres endeligt ind med et stykke pap. Skærmen bag ved konkyljen fremmer skyggevirkningen og dermed den tredimensionelle effekt. Holografen måler lyset, og eksponeringstiden beregnes. Den holografiske film anbringes i filmholderen. Opstillingen må ikke rystes, og filmen får lov til at falde til ro før optagelsen. Det er nu, mellem den holografiske film og konkyljen, det spændende sker. Laserstrålen bevæger sig gennem hologrammet og belyser konkyljen. Herved kastes lyset fra konkyljen tilbage og danner et såkaldt interferensmønster med det indfaldende lys. Det er dette mønster, som fryses fast i billedet. Den holografiske film er lavet af samme materiale som normale film, men har en meget højere opløsningsevne. Belyst fra en bestemt vinkel, kan konkyljen betragtes i hvidt lys. Hologrammet rummer synsindtryk, vi ellers kun kan modtage med øjnene. For helt at forstå, hvad der sker i hologrammet, må vi vide noget om, hvordan bølger opfører sig. Kastes en sten eller falder en dråbe, danner den regelmæssige bølger i vandet. På samme måde, som når laseren udsender sin lysbølge. Falder to ens dråber eller sten i vandet, bevæger bølgerne sig ind i hinanden, og danner et mønster, som minder om hologrammets interferensmønster. Falder mange ens dråber eller sten i vandet, dannes mange interferensmønster.
Forestil jer, at den frosne vandoverflade svarer til et hologram. Rækkes overfladen i stykker, kan et hvilket som helst af stenenes mønstre medvirke til at rekonstruere hele hologrammet. Man kan sige, at delen afspejler helheden. Denne skulptur skal afbildes i et transmissionshologram. Laserstrålen passerer en såkaldt beamsplitter, hvor laserstrålen deles op i det, vi kalder en objekt- og en referencestråle. Objektstrålen følges til afbøjningsspejlet, hvor den reflekteres ind mod en fast stråledeler, som igen deler strålen i to. Den ene stråle træffer det lille hulspejl, hvorfra den reflekteres og rammer den ene side af skulpturen. Den anden reflekteres igennem et mikroskopobjektiv og belyser den anden side af skulpturen. Det er denne beamsplitter, som deler laserstrålen op i objekt- og referencestråle. Referencestrålen reflekteres fra spejlene videre igennem et mikroskopobjektiv med rumligt filter. Den udvidede og rensede stråle sendes af det faste spejl direkte til den holografiske film. Da det er vigtigt, at de to stråleveje er lige lange, er et af holografens vigtigste redskaber et stykke sejlgarn. Længden af objektvejen måles fra beamsplitteren via spejlene til skulpturen. Det væsentligste er nu at sørge for, at referencevejen er lige så lang. Denne del af opstillingen kaldes en optisk trombone. For her er der mulighed for at forlænge eller forkorte strålegangen, så de to belysningsgrene kan blive ens. Filmen, der er ufølsom i det grønne lys, anbringes i filmholderen. Under eksponeringen danner belysningsgrenene, der denne gang falder ind fra samme side, et interferensmønster i den holografiske film. Et hologram er en ting, som sætter en i stand til at genskabe en tro tredimensional kopi af en virkelighed, man kunne have modtaget med synet tidligere. Min fascination af hologrammet beror egentlig på to ting. Dels det, at det kun er et perfekt synsindtryk, man genskaber. Når man studerer hologrammet nærmere, så opdager man, at synsindtrykket kommer i konflikt med ens andre sanser. Der er ikke noget at føle, der er ikke noget at høre, der er ikke noget at lugte, og der er ikke noget at smage. Der er kun synsindtrykket. Dette synsindtryk alene er også det, der gør, at hologrammet har en teknisk fascination for mig, fordi man kan bruge det til at sammenligne med den samme genstand til senere tidspunkter, og derefter være i stand til at foretage målinger, som man ikke ville kunne gøre på anden vis. Illusion eller virkelighed? Det registrerede interferensmønster virker luftigt. Grænsen mellem, hvad der er skulptur og hvad der er hologram, er flydende. Et hologram kan betragtes, som om det ses gennem et nøglehul. Et hologram kan også opfattes som et vindue, der kan huske udsigten på det tidspunkt, hologrammet blev optaget. Og selvom gardinet trækkes for, så der kun er en sprække, vil hele udsigten være den samme, blot vi går tæt nok på. Ses hologrammet gennem et af de små vinduesfelter, vil vi stadig se hele skulpturen, blot vi går tæt nok på. Slås hologrammet i stykker, vil vi stadig i hvert stykke se skulpturen, blot fra forskellige vinkler. Delen afspejler helheden.
vendes hologrammet, følger billedet med rundt og fremstår med et forvrænget perspektiv. Det billede, der nu hænger foran hologrammet, kan bruges som genstand for en ny holografisk optagelse, et såkaldt anden generations hologram. Det kan bruges til sammenligning, der kan foretages målinger, og der er en mulighed for at lave hologrammer af genstande, som ligger i hologrammet. Foran en kop, der er belyst ved laserlys, sættes et holografisk billede af koppen op. De mørke striber på billedet gøres endnu tydeligere ved at holde et polarisationsfilter ind foran. Striberne er et udtryk for, at der er en lille forskel på koppen og på billedet af koppen. Trykkes lidt på koppen, flytter striberne sig, fordi koppen bevæger sig en smule. Betragtes en genstand gennem et hologram af genstanden, kan denne form for måling bruges til at måle selv mikroskopiske rystelser. Sammenlignes to hologrammer, vil selv den mindste forandring i planters og cellers vækst kunne undersøges. Hældes varmt vand i koppen, kan det måles, hvor meget koppen buler ud. Det oppumpede flydæk holograferes to gange med forskelligt tryk i dækket. Ved sammenligning afsløres de mindste fejl. Ved at måle svingningernes yderstillinger, kan klangen i instrumentet forbedres. Et hologram af en højtaler placeres ud for højtaleren. Sendes der lyd gennem kabinettet, afspejler svingningerne sig i de mørke striber. Og uønskede svingninger kan fjernes. Er genstanden et tændrør, vil eksplosionskuglen omkring røret kunne undersøges. Transmissionshologrammet skal ses i laserlys. Ser vi det i hvidt lys, ses på en gang mange farvede billeder, der ligger lidt forskudt i forhold til hinanden. Ved specielle optageteknikker kan de kulørte billeder deles fra hinanden. I regnbuehologrammet danner de billeder, så der kun ses én farve ad gang, alt efter hvilken kulørt stribe, der rammer ens øjne. Regnbuehologrammet, optaget på et særligt materiale, anvendes til fremstilling af printhologram. Til selve trykketeknikken bruges en nikkelmatrice. Og masseproduktion udføres på metalbelagt plastikfolie. Bei der Kaserne vor dem großen Tor steht ne Laterne und steht sie noch davor. Da wollen wir uns wiedersehen. Bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen. I det bizarre dukkehusunivers, souvenirbutikken, i det holografiske billedunivers med de grelt virkende regnbuefarver, kan vi godt lægge de tredimensionelle briller, de gamle stereoskoper med de to næsten ens billeder, og pop-up-bogen. På grund af den store dybdeskarphed kan holografien bruges til informationslagring. Det siges,
at alverdens bøger ville kunne rummes i et hologram på størrelse med en pakke kaffesukker. Holografien kan bruges til museumsopbevaring, hvor hologrammet af genstanden ses som i en montre, og til at vise, at et æg stadig var ovalt. Den kan bruges til smykker og til reklame, endnu i det små, men måske engang mere end vores fantasi begærer. Også inden for våbenindustrien arbejdes der med den holografiske teknik. Holografiske våben, hvor det ikke længere er laservåben, men derimod skydevåbnets uhyggeligt effektive holografiske sigte, det handler om. En af kunstens vigtigste funktioner er jo at præsentere mennesket for paradokser. På samme måde som en af religionens funktioner må være at vise, at verden er lidt større, end man normalt forventer, den er ud fra sine traditionelle fem sanser. Sten er virkelig i gammeldags forstand virkelig, og den anden er holografisk. Det ene rumgitter er i traditionel forstand virkeligt, og i den anden side er det holografisk. Eller hologrammet har en ægte mulighed for at virke som et ophævelsestegn for den traditionelle virkelighed. Og netop dette, at man kan tilføje den gamle materie et nyt, mere luftigt medium, så er man kommet ret vidt. Altså, man kan udvide den traditionelle skulptur med en lysskulptur. Man kan gøre ting gennemsigtige, man kan gøre dem vægtløse, man kan lade dem flyde ind og ud af hinanden. Under alle omstændigheder kan man give tilskueren et afgørende brud med den traditionelle måde at opfatte tilværelsen på. Det er vigtigt at fortælle, at man ikke skal tro på alt, hvad man ser. En ting, man ikke kan undgå at blive konfronteret med i forbindelse med sit arbejde med holografi, det er naturligvis det holografiske verdensbillede, som er en del af det, man kalder for paradigmeskiftet, som finder sted i disse år. Altså et totalt omskift i opfattelsen af verdensbilledet. Og uden jeg skal rode mig ind i kvantefysik, så vil jeg sige, at det er i hvert fald en fascinerende ting at vide, at hologrammet er blevet anvendt som en model for et verdensbillede. Hologrammet er bare en fysisk ting, men det er en smuk analogi for et idékompleks. Hologrammet rummer også filosofiske aspekter i den forstand, at det lærer helheden. Det lærer hver enkelt del spredt ud over et større hele. Og det har nok givet anledning til de mange tanker, der har været fremme i moderne tid om det holografiske paradigme. Jeg synes nok, det er noget overdrevet, fordi hologrammet rummer i og for sig ikke nogen ny information. Den rummer bare den velkendte information, men lagret på en anden måde.
til et paradigmeskift, synes jeg egentlig, der hører, at man skal ændre sin opfattelse af omverdenen radikalt, og ikke bare, at man skal ændre opfattelse af, hvorledes ting er lagret op, sådan som man senere kan genkalde sig den. I 1969 foreslog neurokirurgen Carl Pribram, at hologrammet var en mulig model for, hvordan informationerne lagres i hjernen. Når hjernen fungerer som et hologram, hvor delen afspejler helheden, kunne det så tyde på, at hjernen er en del af og fortolker et holografisk univers. Grundideen i det holografiske paradigme er ikke ny. Alkymisterne ville forvandle uædle metaller til guld. De mente, de ville være i stand til at forvandle metallerne, hvis de kunne blive del af helheden og opnå en kosmisk harmoni i sig selv. Østens religioner mener, at meditationen omformer sindet. Ser et menneske dybt ind i et mandala, vil personen gå ind i et spektrum af universel oplevelse. Som et hologram rummer mandalaet delen i helheden. Gennem sanserne oplever vi verden i helheder, holistisk. Tanker og følelser flyder ud og ind af hinanden og væves sammen i et bevægeligt mønster. Drømme er levende, rumlige i mange dimensioner, en anderledes virkelighed. At hologrammet registrerer sit billede i helheder, i stedet for punkt til punkt, kan siges at være i overensstemmelse med opfattelsen inden for både mystikken og kvantemekanikken. Hvor vi må acceptere, at alle begivenheder i virkeligheden er indbyrdes forbundet. Men sindet og det, der skabes i fantasien, er ikke rumligt begrænset. Den holografiske model kan ses som et udtryk, et sindbillede, på nogle dimensioner, vi længe har opfattet intuitivt. Holografi. Holos. Holos og gramma. Registrering af helheden, det rumlige, ved hjælp af lyset.